Hej, jeg hedder Niels. Udover at være ved at flytte, som I måske kan se bag mig, så har jeg brugt det sidste stykke tid på at oversætte den her roman af Sylvain Tesson, som på fransk hedder Sur les chemins noirs, og som på dansk kommer til at hedde Af ukendte stier. Jeg vil læse lidt højt fra min oversættelse. Det jeg læser kommer fra forordet til romanen, og det er en roman, som handler om en vandretur tværs gennem Frankrig, som Tesson foretog, efter at han faldt ned fra et tag for nogle år siden og kom meget slemt til skade, må man nok sige. Og det lyder sådan her. Længe havde guderne begunstiget vores familie og badet os i deres sødme. Vi var ikke klar over det, men vi smagte på skæbnens elskværdighed med energisk utvungenhed. Livet var som et maleri af Bonnard. Der var solskin på hvide jakker, due med frugtskåle, åbne vinduer med udsigt til en frugthave, hvor børn løb forbi. Udenfor raslede æbletræerne. Et ideelt sceneri til et ordentligt køleslag. Det havde ikke ladet vente på sig. Mine søstre, mine nevøer, de var alle blevet ramt af et onde som det, der trænger gennem bymuren i middelalderlige fabler. En skygge kryber op ad stræderne, når ind til bymidten, skaffer sig adgang til borgtårnet. Pesten vandt frem. Min mor døde, som hun havde levet, ved at svigte sit ord, og jeg havde i fuldskab smadret mig selv ved at spille klovn på et tag. Jeg var faldet ud over nattens rand og blevet knust på jorden. 8 meter skulle der til for at brække mine ribben, mine rygvivler, mit kranium. Jeg var faldet over en bunke knogler. Jeg skulle komme til at begræde styrtet i lang tid, for inden det havde jeg disponeret over et bevægeapparat, der tillod mig at leve et overophedet liv. For mig var en værdig eksistens, ligesom kontrolpanelerne i sibirske lastbiler. Alle alarmlamper lyser rødt, mens maskinen pløjer sig frem, og den mindste ulykkesfugl med idiotfjæs, der midt på sporet fægter med armene for at advare om katastrofen, bliver kørt i små stykker. Den store sundhed, den bragte ulykke, og jeg var blevet 50 år ældre på 8 meter. Man havde samlet mig op. Jeg var vendt tilbage til livet. Som død ville jeg ikke engang have oplevet den nåde at se min mor i himlen. 100 milliarder mennesker er kommet til på denne jord, siden Homo sapiens blev til det, vi er i dag. Tror vi virkelig, vi kan genfinde en nær slægtning i et tumultarisk evigt termitbo fyldt til randen med små engle? På hospitalet havde alting tilsmilet mig. Noget vidunderligt ved det franske sundhedsvæsen er, at det aldrig stiller en til ansvar. I et antikt samfund styret af moralske principper burde man ikke tage sig af en drukkenbold med det samme hensyn som dem, man tager til egentlige nødlidende. Man havde ingenting bebrejdet mig. Man havde reddet mig. Den mest avancerede lægekunst, sygeplejerskernes omsorg, kærligheden fra mine nærmeste, min læsning af punkeren François Villon, alt dette havde helbredt mig. Og især havde der været et helligt væsen, som hver dag var kommet til mit sygeleje, som om mennesker af min slags havde gjort sig fortjent til en dyreagtig hengivenhed. Et træ ved vinduet havde blæst sin vibrerende glæde ind til mig. 4 måneder senere stod jeg i det fri, vaklende med smerter i kroppen, en andens blod i årene, indsunket kranium, maven lammet, lungerne dækket af ar, ryggraden besat med skruer og et deformeret ansigt. Der var mindre swing over livet. Jeg måtte nu udvise troskab over for eden fra mine jammerlige nætter. Indpakket i sygesengen havde jeg med næsten høj stemme sagt, hvis jeg kommer ud på den anden side, krydser jeg Frankrig til fods. Jeg havde set mig selv vandre på de stenede stier. Jeg havde drømt om bivouakker og forestillet mig, at jeg skar gennem græsset med landstrygerskridt. Drømmen forsvandt altid igen, når døren gik op, og det var tid til kompot. Den følgende sommer var kommet. Det var tid til at gøre regnskabet op med mit held. Ved at vandre og dagdrømme ville jeg vække mindet om min mor til live. Hendes genfærd ville dukke op, hvis jeg i månedsvis trampede løs på de tilbuskede veje. Ikke en hvilken som helst vej. Jeg ville gå af skjulte stier, langs gære, gennem tornet underskov og af furede spor, der forbandt forladte landsbyer. Der fandtes stadig en tværvejendes geografi, når blot man aflæste kortene ordentligt, affandt sig med omvejene og tvang sig vej frem. Langt fra asfaltvejene fandtes et skyggernes Frankrig i ly for larmen, forskånet for den egensplanlægning, som forurener mysteriet. Et land, der tilhører stilheden, rønnebærtræerne og sløruglerne.
Med et sprog, som det politbyråfunktionærer taler, anbefalede lægerne rehabilitering. Rehabilitering? Det begyndte med, at man stak af.